Jeg har glædet mig til at vise jer rejsetandbørsten Ionpa Travel. Den er ikke meget større end en normal mascara, og så passer den perfekt ned i toilettasken. Den er genial, for den har et indbygget låg, som man nemt kan tage af. Og det vildeste af det hele, det er, at det er en elektrisk tandbørste. Den her tandbørste, det er den eneste på markedet, som har en ionteknologi og en sonisk teknologi indbygget i sig, og samtidig er det en rejsetandbørste. Den innovative ionteknologi, som er indbygget i tandbørsten, den fjerner plak og bakterier dobbelt så effektivt som en normal elektrisk tandbørste. Det er hele 10 gange bedre end med en manuel. Den er designet til at gøre livet på farten nemmere, samtidig med at opretholde en god mundhygiejne og gøre dine tænder videre og renere. Ionpa Travel tandbørsten, den adskiller sig fra mange andre tandbørster. Og det gør den, fordi den er udviklet af tandlæger. Derudover er den klinisk testet, så man ved, at den soniske og ionteknologien, den virker. Hvis du har lyst til at vide mere om, hvordan den her ionteknologi, den foregår, så gå ind og læs på vores hjemmeside. Der kan du få svar på alle dine spørgsmål. Den fungerer så nemt ved, at du bare tager låget af, og så klikker du på knappen, der er her i midten. Den har 2 funktioner. Den første, det er clean, og den anden, det er gum care. Og for at slukke den igen, så trykker du bare på knappen en gang til. Clean-funktionen, den sørger for, at dine tænder får en dybdegående rens hver dag. Og gum care-funktionen, den har et behageligt vibrationsmønster, der gør, at dit tandkød får den rette behandling, så det forbliver lyserødt og uden problemer. De 2 indbyggede funktioner giver den perfekte kombination, når man gerne vil sikre en god mundhygiejne derhjemme eller når man er på farten. Hver 30 sekund, så holder tandbørsten en pause med at vibrere. Det gør den for at fortælle dig, at det er tid til at skifte område i munden. Efter 2 minutter, så vibrerer tandbørsten 3 gange. Det er en indikation på, at din tandbørstning er færdig og effektiv. Vi anbefaler, at du skifter tandbørstehovedet hver 3. måned, og det gør du så nemt ved bare at klikke det af, ligesom på alle vores andre Ionic Kids tandbørster, og så sætter du bare et nyt på ved at dreje det fast. Batterilevetiden holder i hele 3 måneder. Og derefter så kan du nemt skifte AAA-batteriet nede i bunden af tandbørsten. Det gør du blot ved at dreje på bunden, sætte et nyt batteri i, og så drejer du bare kapslen tilbage på plads. Ionpa Travel kommer i hele 4 forskellige farver. I matte black, i en rosa, i rød og i hvid. Du kan læse meget mere om Ionpa Travel under videoen her. Og hvis det skal blive din i dag, så kan du købe den lige over videoen. Og som altid, så giver vi gratis og hurtig levering.